familiens blod skal vække nattens engel. Min bedstemors sidste ord var, familiens hemmelighed ligger nede i kælderen. Så lad os da gå ned og tjekke det. Det er ikke et menneske, I er op imod. Han er gammel som vinden og ond som vinteren. Han er den levende døde, der stjæler til sorgens blod. Hvem er du? Vampyr! Det er ballade. Sove om dagen, spis piger om natten. Det skulle ikke så tosset være vampyr, tror jeg. Krucifix nu! Kæft, hvor er grimme.